Hansen Alliance her. Vi har hørt, at Helle Thorning overvejer at udskrive folketingsvalg til den 1. april 2015. Det er klart, der vil vi lige sige, at vi er her stadigvæk. For 3 år siden havde vi jo kun 2 forslag på vores politiske program, nemlig at omdanne Lolland til en prostitutionsø, og at alle indvandrere skulle have et nyt dansk navn. Vi er blevet meget klogere i de 3 år, der er gået. Vi har derfor valgt at udvide vores politiske program med 2 nye forslag, nemlig nationaliseringen af 68'ernes formue, og at alle offentlige ansatte skal have deres løn udbetalt i bitcoins. Vi indleder straks foredraget i dag med en lille hurtig tak til de medier og debattører, der har taget vores tidligere forslag om, at alle indvandrere skulle have et nyt dansk navn op igennem de senere par måneder. For eksempel kunne Danmarks Radio rapportere, at hvis man havde et rigtig godt dansk navn, når man var telesælger, i stedet for at man hed Ali Hussein, ja, så gik salget jo meget bedre. Det er klart, man kan ikke være stolt af, at det er sådan i Danmark, man kan bare konstatere, at det er sådan. Og derfor står vi fast på, at alle indvandrere og flygtninge, at de skal have et fuldt dansk navn, hvis de skal have lov til at blive i det danske samfund, for det vil løse en masse problemer på længere sigt. Nationaliseringen af 68'ernes formue skal ske, fordi at det er den eneste måde at fortælle den generation, der bestemte tingene på i 0'erne og 90'erne, at vi ikke vil finde os i den udplyndring, som de har foretaget af den næste generation. For eksempel de gamle, der i dag er gået på pension, ja, de havde jo alle sammen mulighed for at få efterløn, fordi at 68'erne beholdt efterlønnen til lige præcis, at de aller sidste af dem selv havde fået den, og samtidig så var de fuldstændig ligeglade med, at de næste generationer blev sat til at arbejde meget længere på arbejdsmarkedet. Egoisme og at tænke på sig selv frem for alt andet, det er, hvad der har præget den her generation. Et andet eksempel er jo Anders Fogh Rasmussens boligpolitik i 0'erne. Alle 68'er vidste, at den var socialt sindssyg, fordi den jo i første omgang kun forgyldte de mennesker, der i forvejen havde en god bolig, nemlig generelt set de lidt ældre. Og derfor så skulle de selvfølgelig have stået op og stoppet den her udvikling, der skete, men i stedet så stiltiende accepterede man Anders Fogh Rasmussens dividing, altså simpelthen at skelne samfundet mellem rig og fattig. Ganske enkelt fordi, at man selv kunne indkassere en masse friværdi på sine egne huse, fordi at når så de unge skulle ud og købe 68'ernes boliger, ja, så skulle de unge jo give mange flere penge for dem, og i øvrigt blev de unge jo sat i gæld til bankverdenen i alt for mange år fremover. Men det var 68'erne ligeglade med, fordi de fik jo simpelthen, de nød jo godt af, at boligerne steg så meget. Men sådan er det jo bare. Sådan er det jo. Det er der ikke noget at gøre noget ved. I det hele taget så forlangte den ældre generation, at de skulle blive så rige i 0'erne, at de ligefrem havde mulighed for at købe huse og lejligheder, som de slet ikke havde brug for. Og de her huse eller lejligheder, dem kunne de så leje ud til næste generation, som jo så ikke fik mulighed for at komme ind på boligmarkedet, men bare skulle sidde der og lege hele tiden. Og det er klart, det er jo en fuldstændig pervers tankegang, at man skulle kunne blive så rig, så man kan købe lejligheder, man slet ikke har brug for. I det hele taget, så må man sige, at de ældre gennem hele livet har nyttet godt af kæmpe lønninger, kæmpe pensioner, simpelthen nogle ting, der har gjort, at det har været så dyrt at drive nogle arbejdspladser, at arbejdspladserne er forsvundet til udlandet. Og det var også noget, man skulle have taget op som ældre generation for lang tid siden. Men det har man været fuldstændig ligeglad med. Man har kun tænkt på sig selv og sin egen generation, og så har man overladt det til næste generation til at slås med, at der ikke er nogen arbejdspladser. I stedet kan man sidde og nyde en alderdom med kæmpe pensioner, og i deres kæmpe villaer, som de jo stadigvæk bor i, ude oppe i Nordsjælland. Dem vil de jo ikke give fra sig. I virkeligheden så burde det jo være de unge nye familier, der havde brug for pladsen, der jo ganske automatisk kunne komme ind og få sådan en lidt større sted at bo. Men nej, 68'erne tænker på sig selv. Sådan er det jo. Sådan er det jo bare. Så det er der ikke noget at gøre noget ved. De ældre, der sidder i dag på pension, deres egoistiske tankemåde, den springer jo frem på mange andre punkter i samfundet også. For eksempel i indvandrerproblematikken. Tænk sig, at man har siddet i 80'erne og 90'erne og taget så mange indvandrere ind i det danske samfund, kun fordi, at man har levet godt af alle de offentlige stillinger, der har været i den her industri.
i flygtningeindustrien, i sagsbehandlerindustrien osv. Der har man altså haft nogle gode stillinger og en kæmpe offentlig sektor til sin egen generation. Men man har skidt på, om man i virkeligheden kunne løse nogle af de her indvandrerproblemer, der opstod i kølvandet på, at så mange udlændinge kom til Danmark. Det var man ligeglad med. Så længe man selv havde det godt, så kunne de næste generationer slås med for eksempel de religiøse konflikter, der lurer i horisonten. Jamen sådan er det jo bare. Sådan er det jo. Det er der ikke noget at gøre noget ved. I det hele taget bør vi i Hansen Alliance bare sige til befolkningen, at de slet ikke skal acceptere den ulighed, der er i samfundet, som er opstået på 68'ernes vagt. Det kan jo ikke være rigtigt, at folk, bare fordi de har boet i en ejerlejlighed eller i en andelsbolig gennem en årrække, skal have 100.000, måske millioner af kroner sluppet ind på deres konto, blot fordi ejendomsmarkedet og ejendomspolitikken har været på den måde. Naturligvis skal man stå op og sige, at det ikke er rigtigt, og at det er socialt forkert, og at folk naturligvis skal betale de penge tilbage igen, som de helt uforvarende og helt uretmæssigt er kommet til at tjene på at have været heldige. Det er vigtigt, at folk ikke bare læner sig tilbage i sofaen og så siger, sådan er det jo. Sådan er det jo bare, det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er der netop noget at gøre noget ved. Det er noget, man skal stå op imod. Det er noget, man skal kæmpe imod, fordi at man ved, at tingene er på den måde, fordi at nogen har bestemt, at tingene skal være på den måde. Tingene sker jo ikke af sig selv. Tingene sker, fordi nogle mennesker, der er på toppen i systemet, bestemmer, at sådan skal det være. Derfor så er der kun én ting at gøre, det er at interessere sig lidt for politik, og så råbe op omkring de ting, som man synes er forkert. Og at nationalisere 68'ernes formue, og at sige til de mennesker, der har tjent enormt mange penge på ejendomsmarkedet, at sige, at de mennesker skal betale de penge tilbage, det er jo fuldstændig naturligt og meget reelt og meget sympatisk. Og det er ikke spor radikalt. Vores andet nye politiske forslag, som man kan læse lidt mere om på www.hansenalliance.dk, nemlig bitcoins som løn til offentlige ansatte, det er klart, der kan man godt sige, at der måske er tale om en lille smule radikalt forslag i den forbindelse. Men så alligevel ikke vel, fordi det at være offentlig ansat, det er jo ikke et rigtigt arbejde, om man så må sige. Altså for langt de fleste arbejdspladsers vedkommende, så er der jo tale om et eller andet papirnusserijob, som skal foretages, fordi at der ligger en arbejdsplads til en anden radikal eller en socialdemokrat heri. Derfor så er det måske også helt naturligt i virkeligheden, at man finder en anden slags løn til de her mennesker i forhold til almindelige mennesker. Så hvorfor ikke lade de offentlige ansatte være prøvepersoner for stabiliteten og brugbarheden af netop bitcoins? Ideen er jo, at man på denne måde gradvis kan minimere statens afhængighed af de private centrale banker på. Jo mere betaling og økonomi, som staten kan få over i nogle valutaer, som ikke er styret af bankerne, jo mere retfærdigt bliver samfundet trods alt. Fordi som det er nu, så er det således, at alle pengene bliver trykt af nogle private centrale banker, som selv bestemmer, hvor mange de vil trykke. Bankerne bestemmer i fællesskab også, hvilken renter der skal være, og hvem der skal have lov til at låne, og bankerne bestemmer, i hvilken verdensdel pengene skal have lov til at florere rundt til gavn for samfundene osv. Det er klart, det er en helt vildt usund pengeøkonomi at have i vores del af verden på, fordi det i virkeligheden kun betyder, at folk betaler en masse renter af deres arbejde, altså en masse profit til de mennesker, der kontrollerer bankerne. På den måde lever overklassen og bankverdenen jo fedt af almindelige menneskers slavearbejde. Man kan sige, at uanset hvor meget staten får indflydelse på kryptovalutaer i fremtiden, så er det trods alt et skridt fremad i en moderne verden for folks frihed. I øvrigt kan bitcoins som valuta også være med til at lægge en dæmper på noget af det overforbrug af unødige varer, der bliver produceret til skade for verdens grønne ressourcer. Fordi så længe at private banker bare kan trykke på nogle knapper, som det er i dag, og så kreere nogle fiktive penge til udlåning til forskellige projekter, så vil der blive sat en masse produktion i gang, som vi slet ikke har brug for i virkeligheden. I Hansen Alliance foreslår vi, at en stor del af verdens borgere må lære at leve for noget mindre og forbruge noget mindre, og man må finde sit livsindhold i andre ting end den nyeste iPhone eller den nyeste bærbare computer. Ja, tak for den her gang. Ha' et godt folketingsvalg år 2015. Lad være med at lytte alt for meget på de partier, som hele tiden siger, at de ældre har det dårligt. I virkeligheden så har de ældre så godt, at de kan begraves i guldkister snart. Og okay, det er klart, det er ikke alle 68'ere, der har levet godt af store villaer og fået kæmpe pensioner. Men rigtig mange har.
Og det værste er, at rigtig mange ældre slet ikke kan se deres egen luksus. De skulle prøve at være unge i dag. De skulle prøve, hvordan det er ikke engang at have retten til at kunne få en kontanthjælp for manges vedkommende.